Hej og velkommen til. I dag der spiller vi sådan en nyt game mode, som er udkommet, som er sådan noget Impossible Escape hedder det, som man handler om, at man skal samle nogle fly part til en eller nogle sådan part til en helikopter, og så skal man flyve væk. Vi prøvede først PvE-versionen, hvor man så ikke kan skade hinanden, hvor det handler bare om at komme i mål, og så er det ikke, hvor man kan skade hinanden. Men ja, man møder sgu ikke så meget folk, og der er ikke så meget loot, og det er faktisk mest de der udfordringer med raptors og ulve og spøgelser og sådan noget, som er irriterende. Så vi prøvede det lidt, og det er nogle games var længere end andre, så jeg klippede lidt ned, og så sluttede vi af på et helt normalt squad game, som også var lidt, altså squads det er lidt mærkeligt for tiden, det ved jeg ikke hvorfor. Altså solo, duo, trio, der møder man som regel gamers, squads knap så meget, det ved jeg ikke hvorfor. Det går godt de folk bare kan spille trios, I don't know. Men jeg er ikke lige umiddelbart verdens bedste game mode, men det er sjovt nok lige at prøve noget andet. Man vandt blandt andet en loading screen og en umbrella, så det kan der altid noget. Så ja, lad os bare komme i gang. Impossible Escape PvP, og der er også en PvE. Men vi vil hellere spille PvP, for så vinder vi en umbrella. Okay, også. Nå, så du gider ikke vinde en loading screen, eller hvad? De kan hverken vinde lige. Det er godt, vi skal vinde den først. Bare lige for at lære PvE det. Først. Ja, så prøver vi lige. Skal vi base, og så tager vi den anden bagefter. Hvorfor er du Jonesy? Skulle det fordi, det er sådan noget back to basic ned? Ah, wait. Jeg vågner på en strand. Det gør jeg også. Hey. Relocating står også mig. Og så kommer han. Escape. The Island. Wait, er vi ikke sammen? Det er dawn. Det er første dag. Wait. Emotion squad up. Boys. Jeg emoter da. Accept lige. Yep. Hvad knap er det for emo? B. Map has been updated. Hvor står I henne? Jeg er oppe ved Coral. Åh, oh god, jeg er dirty. Wow. Jeg er også ved Coral Castle et sted. Jeg står i motor. Hvordan accepterer man? Jamen, tror, vi skal jo finde hinanden. Okay, hvor er du henne, Kønne? Du tager mig, hvor er du Coral? Jeg er omkring Coral, ja. Vi mødes ved Sweat Sands. Jeg kan se dig, Xiaomi. Jeg kan se det store, tykke jeg dyr. Jeg har fundet en locator flare. Jeg skyder den. Okay. Hvor er du henne? Jeg kommer nord for dig, ish. Nej, ikke nord. Nej. Jo, nord. På det, jeg svømmer. Kan se mig. Ja, jeg kan se sådan en radar. Ja. Yes. Jeg kan se Xiaomi herovre. Åh, det er en af de gode serverne, man. Det er... Hvor er I henne? Mangler vi lige at finde damis. Rain squads. Okay, det kan vi godt, Xiaomi. Så. Så er vi på yes. Hold. Let's go. Kan man dræbe hinanden, eller? Xiaomi. Kan man ikke. Nej, det er det PvE. Kan man ikke have noget våben? Jeg har fået en redeploy. Jamen, jeg har fået en redeploy. Det kan man ikke skyde med. Der er der våben her. Okay. jeg skulle ikke sagt noget. Vi skal lige have se, hvad der kan ved tårnet her. Tower discovered. Godt spotted, mate. Mange tak. Map has been updated. Der er en bil derude, en keep derude. Ah! Det er en eller anden castle eller sådan noget. Castle? Der er en masse kanoner. Er du sådan ude på den vestlige side af mappet? Ja. Okay, vi kommer ud med dig. Ja, der er også en shotgun til dig her, Xiaomi. Hvorhen? Værsgo, fra mig til dig. Jamen, fik jeg skuddene før, eller hvad? Ja, det gør du. Åh, det hakker lidt. Så vil jeg over til Saki. Hvorfor spawner Saki så langt væk fra alle andre? Jamen altså, jeg synes også lige, du var den forkerte vej. Ja, men vi skulle lige mødes op, jo. Og spawns os. Let's go! Hey! Så skal vi have fundet Saki. Er det dig, Saki? Hej! Jeg er bounce os. Hej. Skal du lige med på holdet her? Jo. Oh. Lige løgne op her. Velkommen. Let's go! Jamen, så går det andre spillere. Jeg tror bare, det var PvE. Det er da også den PvE der, men jeg tænker ikke, at vi kan nakke den. I kører de biler. Oh, vi skal no! Danger emerge. Åh, nej. Der er så toget. Wait, der er ulve. Angu. Lykkelig til det. Hvad er det? Jeg kan se i minus. Ja, det er så vi to. Skal vi måske dø? Eller skal du dø til en ulve? Okay, vi skal reparere den her escape chopper her. Nå, så er der en helikopter, skal vi sætte ting på den. Hvad er det her? Hvordan finder vi den? Raptor Claw. Oj, der er folk, der er fedt, der er folk der. Au, der er godt. Er der nu? Det er sgu da Rush Lord. Over pil. Okay. Jeg fik der en eller anden claw. Jeg skal deliver en claw til Huntmaster, hvad fanden betyder det? Det er Huntmaster.
Jeg kom til at skyde. Du gav mig en, gav en bue. Jamen, dem er der overhovedet ikke. Hvad, jeg fik ikke buen? Nå. Hvilken bue var det? Det var bare en grøn. Jeg fik den ikke. Jeg tror, der er en af jer sammen noget. Jo. Nå, man kan sikkert nu, der er en bue mere. Okay. Hvor er den? Nå, fordi vi har købt den. Det er der ingen, der har lyst til. Jamen, hvad skal man så til lever for? Nå, det er fordi det hakker sådan. Åh, okay, på net. Det er fordi det lækker lidt. Det er ikke deliveret endnu, vel? Nej. Continue. Det er fordi... Sådan der måske. Jeg tror ikke, den er glad for, at vi prøver at gøre det alle sammen samtidig. Men har vi overhovedet en claw? Jeg har samlet en claw op. Så giv den. Det har jeg da prøvet, den gider da ikke give den. Gør det nu, Køben. Ja, men jeg prøver sgu det. Har du den i din inventory, eller hvad? Nej, den lå på jorden over ved det der fly, vi var ved. Og så samlede den op. Er der nogen af jer, der har noget i jeres inventory, der ligner en claw? Jeg kan ikke se min inventory, jeg så bare samlet den op. Men vi er nemlig ikke se noget nu, ikke? Ja, nu kan du godt, jo. Nu er det dårligt. Hvor fanden skal vi så ind? Det er jo et godt spørgsmål. Vi skal have fundet de der parts på en eller anden måde. Jeg forstår ikke helt af, men det skal vi. Åh, Damish. Det er pissfarligt, det er pissfarligt, det der. Damish, det er pissfarligt, det der. Du dyrker bare. Ja, det gør jeg. Vi kommer til at skulle rigtig langt af Lemmys Jomi. Ja, ved du hvad? Så går vi på skoven på sammen. Hallo! Tag sådan en her. Det går lidt hurtigt. Wait, Dan. Wait, når vi spiller med andre spillere, eller hvad? Altså, ja, som er på vores hold. Ja, der er på vej nu. Ja, han er ved at reparere et eller andet for os. Nej, han er ikke sammen med os jo. Han er ikke på vores squad. Ja, det er jo PvE. Ellers vil det være PvP. Det er lige meget, vi skal jo på squad sammen med, før det hjælper. Nå. Han får den vel selv. Vi skal over til den røde, ikke? Jo, der er de på vej over. Nej, lige fart på, ja. Det er der, I er på vej over. Vi tager den der vej. Mod den der. Ja. Jamen, jeg har den. Den fylder 3. Jamen, vi ser ikke igen. Åh, nej. Alright, vi sætter... Hallo, nej. Vi sætter et launchpad her. Det... Men, what the god her? No. Men der er nu, jeg mistet noget der, ikke? Der kan du blive tjert for dig ned. Det er dagen. Og en guard mere her. Hvorfor er de skal være Rush Lords? Hvor er han? Det er Rush Lords, din mate. Tak. Så vil jeg noget spændende. Der er en guard mere. Der. Der er også en guard der. Hvorfor er det mange guards? On guard. Og hvor er den her ting hen? Den er her. Hvor den siger, du fylder 2, eller hvad? I 3. Nå for søren da. Jeg vil holde min bue. Okay. Dem klarer du sikkert selv. Det er helt 100. Install part, sådan der. Ulve, don't. Hvor mange parts mangler vi? Så mange er vi vel... Den ene... Ja, hvis mange er 3. Den ene er en i hånden på en af jer, står der. Jeg svømmer væk fra ulvene, det tænker jeg, det er meget bedre. Der må vi sikkert være en fin nede i det smidre efter. Wait, what? Er der ikke? Åh, nej. nej. Jamen, jeg svømmer hurtigere end dem, tænker jeg. Eller hvad? Nå, så alligevel ikke. Så skal man bare skal snakke med en af dem her, så man får en quest. Det er ved siden af hende her ting nu. Jeg prøver lige at snakke med hende. Jeg er jo klok. Huntmaster. Nå. Nu skal vi... Jeg fik en quest der. Ja, vi skal hunt raptors. Ja, okay. For at få en klo, som vi så skal... aflevere til hende her. Jeg blev skudt på. Men var det ham? Ja, de er markeret nu. Hvad mangler vi af dem? Der er 4 nye markeret. Og der er flere. Vi har motoren ting. Ja, vi skal vel have... Vi mangler den ved retail der, tror jeg. Ja, og så den der også, gør vi ikke? Var det bare det? Er det den? De dropper... Og der er peppers her, Damis. Oh, jeg vil lige prøve at sende ud med søvn, hvis det er. Jeg vil lige blive ramt. Ja, det er godt, ja. Jeg vil lige blive ramt af min egen flærgun. Den vi mander. Er det ikke? Vi mander den der nede i læsen. Ah, okay. Er den her, eller hvad? Ja, jeg handler den. Vi kører bare lidt imod dig. Så mangler vi kun den. Ja. Nå, rolig, vi skal bruge, vi skal bruge mange. Wait! Shomi, skynd dig! Skynd dig, Shomi! Hold da, hvor lang tid det tager at flyve. Wait, nu er det ikke den, vi mangler. Wait, what? Der stod der, den vi manglede lige før. Og hvor er den henne, den der? Den er dernede. Er det den, jeg havde? Tror jeg. Ja, det må det være.
Nej. Så det er lidt det så har vi pludselig ikke så god tid. Mange tak. Der er ikke, man kan købe rift af her, vel? Tror ikke. Ja, det kan godt... Der er en station heroppe, der. Ja, men det når ikke på 2 minutter, det her, Xiaomi. Nå, jeg er god på det. Det er ikke noget af fuel. Jeg kan ikke se launch pad. Eller hvad? 2... 1... Ja. Masser af tid. Hvad er... Nu er det nødvendigt. Det er et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Altså, så shrinker den igen, eller? Det tror jeg. Kæmpe boost. Let's go. 2 gange fiskestang. Ej, har du mad til mig? Hvem vil flyve? Hvor er vi klar? Det er Xiaomi. Det kan ikke gå galt. Nej, det går galt. Xiaomi, det skal det hernede. Hvordan lidt er man? Åh, nej. Åh, oh, ja, den er tabt. Han er hoppet. Okay. Hvordan flyver man op af? Lige ind i stræet. Men jeg er ikke stille hurtigt damage, ligesom man prøver gerne at fiske mig af helikopteren, virker det. Jeg kan også jeg se en masse her. Jamen, det er godt. Det er meget bedre. Det er godt, vi skal have en gascan. Ja, men jeg tror ikke, de er der. Er der? Hvad er det her da? Hvorfor er det her? Nå, det er sådan en dark vandgarn. Okay. Hey. Han har skudt til mig. Oh shit. Jeg tror, vi... Nej, skal... Ja, der er masser af fugle nu. Vi er masser af... Der er rigeligt. Go. Let's absolutely go with... Escape Royale. Ej, så får vi en loading screen. Sådan. Oh my god! 46 minutter, let's go! 46 minutter. So fat, Svay. Det er, I har det også. Hvad er køber der lige den loading screen der? Hvad når vi røget af lobbyen en anden? Jeg er... I spil. Jeg er helt højre side. Jeg er Coral igen, tror jeg. Ja, samme sted som sidst. Okay. Okay, hvor var du nu? Hvor var du damage? Helt højre side. Midten er højre side. Okay. Ah, hun ramte alligevel lige et skud. Er det dig, der er mig, Xiaomi? Nej, jeg ved ikke, hvor du er. Det vil jeg ikke være en del af, det der. Jeg nakker lige en. Prøv at være min ven. Jeg er reserveret, desværre. Og der, hej. Hej. Vi skal lige være på hold her, jo. Yep. Så er lige din flop. Wow, okay. Oh, wow, okay. Tror jeg kunne tage andre distancen. Det kunne noget. Long range, high five. Efter en rusche... Eller det er ikke en rushebane, men sådan en hoppeborg. Whee! Wait, det var et headshot, det der dommer. Tony Pepsi. Wait, jeg har en flakon, det kan være et... Kan du komme ind? Jeg får ikke noget af dem. Det kan godt være, at jeg snakker med alle sammen. Der kommer en bil hernede. Er det mig? Ja, okay. Det er mig. Det er mig. Jeg fik en claw. Hey, let's go. Lidt launch pad. Det er vores. Yep. Der var en ben. Yep. Ja, det kunne jeg heller ikke se. Oh my god. Det er voldsomt. Der er en masse våben der, så. Hvis det er noget. Yep, vi håber, at vi ikke bliver angrebet. Ja, det er bare godt. Ja. Men de kan selvfølgelig også godt være irriterende. Men de er aggressive, er de med? Ærligt. Oh, au! Hallo! Au! Ja, der er I altså lige mit kødskjort. Au! Der har jeg det fint med at sidde herinde. Er det ikke en vision? Jo, jeg synes det er fint. Jeg har det fint. Kun et kødskjort. Det er godt, der går damage, for han er ikke noget skjold, men... Åh, der er en ud. Og der er en ud. Den er ude. Kom med! Xiaomi, der er mange guldløb, vi skal afsted. Ja, kør, for sådan der. Det er mig, der var for jer selvfølgelig pludselig. Men det er overlyve. Vi skal lige den her vej. Kønne, der kan du ikke bare råbe. Der mister vi dæk. Det er rigtigt. Jamen, det kan jeg også se. Det er... Sorry. Hvorfor den skal... Jeg ved, hvordan jeg skifter plads. Jeg sad der lidt bag, når jeg gik ud. Xiaomi, jeg tror dig, der skal køre, for du kan se mere. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay, det går helt galt. Ja, vi tager lige herop. Der er low fuel. Xiaomi, han har en fuel box ting. Misset. Fuck. Nej, du dør ikke, vel? Nej. Nå, der er vand. Ja. Nå, det er bag... Nå. Har vi dem alle sammen, ikke? Jo. Vi bare samlet igen over til et eller andet sted, vi kan... Okay, bare launch for den her igen. Og så launch sammen over mod helikopteren. Jeg vil bygge ned det her. Så meget mere tager jeg bare heller ikke, men... Jeg siger ikke, jeg har lyst til at spise det. Nej. Et lille bit. Ja, det er en god match. Ja, det er så det match, jeg havde.
kønne. Saki. Tænk på, at de andre, de kommer heller ikke med op. De er ikke nok match, der skal hele vejen herop. Det kunne godt have været, at stå i midten der. Uha. Så lander vi på kønnes rampe. Okay, nå den. Åh, oh, perfekt. Angler kun én part på den. Det er nogle andre, der er færdige. Ah, nej. Åh, den får du bare. Så ja, det er selvfølgelig det der, de øjne, det her der. Yep. Hvor skal vi ind i? Vi skal der. Har du stadig din gasgen, Tum? Nej. Den er en mistake. Ja, det var ikke med en. Nej, vi smider bare alt. Åh. Vi skyder efter os. Det bliver jeg jo ikke, det er selv ikke. De mangler en del. Nå. A'en, vi skal okay. Mellemlande. Blødt bo. Hey. Det er tiden fra før. Spiller. Jeg tror, vi skal campe helikopter, ikke? Ja. Og så bare dominere dem. Okay. Nå, vi er ikke gået i gang endnu. Ja, det er mig, der ikke tror, jeg er ready, jo. Nå. Jeg ville lige vente til, det var tilbage. Nå. Jeg var bange for starte med dig. Nå. God teammate. Ja. Nå. Det er helt sikkert ikke mig, der var alt tabt. Hvor var den anden dårlig teammate. Der er der fejl af det, guys. Vil du gå op den? Nej. Okay, så er der nok folk her. Der mangler lidt en ære. Jeg mangler sgu ikke mere. Stød faktisk. Chomi. Chomi. Det er en AI. Chomi. Chomi, Chomi. Er du så helt død nu? Yep. Han spektater mig. Åh, helvede der, Chomi. Så skal vi have en helt fjerde på vores hold. En helt femte er det vel så. Det er Saki. Hej, Jonsi. Spektater, hvor folk er henne. Oh, ghosters. Jeg kan sige, der er en stealthy. Ja, okay. Kan du sådan sidde og skifte med dem alle? Ja, ja. What? Ja, ja, så... Åh, det bliver nemt at spotte, så. Vi kan lige lade... Først lærer den der. Den anden kan vi lade ligge. Skal vi bruge den til at shake også senere. Men... Det bliver overhovedet ikke nemt at spotte. Nej, det er godt, at de ikke har flere makre. Makre. Det er sådan nok. Jeg ved det ikke. Vi har en, der er helt nede i Slurvy. Nå! Jeg giver dem lige en røst ud på os. Nej, de sidder sådan... Kan man gemme det sådan lidt mere, måske? Oh. Der er et hold, der faktisk prøver at dræbe med din hold. Hvordan? Der kan jeg godt lide. Ah, det er nemt at spot. Det er... Ups, der kom min højreklik. Det er simpelthen detonerer. Det er... Yes. Det er jo en rookie mistake. Men vi har stadig to stykker. Jeg nåede kun til det på. Og masser af liv. Ja, det er bedre. Yes, han er på den forkerte side. Jeg rammer heller ikke mere buen. What? Okay, der... Ja, det lagger lidt. Oh, okay. Ej, der er lige en chat der. Det ved jeg ikke helt. Det er klart, der laver en mærkelig sted ting lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver på. Wait! Der var bare lige sådan en ghost, der angreb os. Åh, der er flere. Det er MSD. Åh, ja, den har I styr på. Wait, også den. Puh! Åh, der er mange. Yep. De er ved helikopter. Ja, jeg vil lige angrebet af en masse ghosts. Ja, ud til mig også. Jeg er pænt død her. Hører jeg? Ja, jeg er meget tæt på den. Jeg kæmper op i tårn. Jeg prøver at... Billig dag, tak. Ja, det kunne så være lidt lækkert. Jeg vil ikke få den på hånden. Åh, det er ikke så high ground. Oj. Ertel. Ludely dominated their fall. Er det... Ja. Han har en lille skar for det, by the way. Lille skar? Jeg tror ikke, der er noget, der dropper noget. Nej, det virker ikke sådan. Og de har hyret en NPC. Nå. Bale. Tak. For rolig. Jeg har ikke så meget liv. Rammer ham på 92, så one-shotter han mig. Wait. Åh, nej. Det er fucking on-train, du bare kan sidde og ghost og sige alt. Ja. Men for fanden har de ikke tænkt det igen?
Overkill. Åh, joink! Nej! No, din lille skamer. Nu tager jeg noget kød, det kan jeg også godt bruge. Så ved vi, at vi kan komme herned til os. Eller, wait, what? Brand, jeg har lige brændt mig selv. Så er der ghosts. I har det fedt. Det er lige det, vi har ventet på. Ja. Jo, men kan du se dem nu? Jeg prøver. Wait, the fuck, der er en NPC, der snedte hele vejen herop. Nope, ikke sige jeg slet. Okay. Hvor den fanden er den kommet hele vejen herop? Altså tid. Der når vi ikke ned. Jo, believe. Nej. Jo. Ah, nej, vi når det, David. Trust. Ja. Jeg soler på dig, sagde. Den er hjemme. Den er nemlig hjemme. Men Kønne Gaming. Jamen, det er fint. Jeg skal bare ikke nå ramme jorden. Det gør jeg. Ellers så venter vi lige til at ramme jorden. Eliminated. 5, 4, 3. Den er hjemme. Let's go. Ej, det er godt at se, hvis jeg måske lige bare lige fanger en fisk, så jeg ikke har siddet i tårn og ventet, så var den der. hvor fanden er de så sjovt sidst den? Ja, der er ikke. Altså, det er en bug. Ja, det må det være. Tjo, men jeg har fået jakken på igen, simpelthen. Det havde også helt sidste game. Hvad er det? Nå, okay. Godt. Nå, ja, det er derfor, jeg stod der ikke så meget sidste game til, måske. Det måske derfor. Fucking fisk, kan jeg love. Meget love. Shit. Check on. Yes. Og få et rum. Han er hvid. Det er nok. Kommer der mod. Det er deres mate, han lige. Wait. Det er ikke så meget, om det lige kommunikerer sig. Nej, de skød der efter hinanden. Ja, sorry, Shumi. Jeg var sgu ikke lige hurtigt nok her. Oh shit. Vi skal bare tage lige. Nice. Skal, hvor langt er den i læg? Det er nu værd, kæmpe dårlige teammater, så... Jeg fandt en god teammate. Ja. Nej! Dårlig teammate! Show me, kom aldrig op. Hvad er det her reboot? Okay, du er den gode teammate. Fair nok. Nej, jeg gider ikke nu. Nå. Du gider slet ikke nu. Det var dig. Nå, ramte den 89 igen. Hvad er det, en explosive bu? Fair nok. Øster. Så er det ild i mig. Pæn nok. Pæn mere nok. Back. Hey. I gør ikke meget modstand. Mr. Hansen? Nej, Mrs. Hansen. Sorry. Bloom. Så kommer Mr. Hansen, fordi jeg med dig er sur sikkert. Nej, PPV. Det lader sig være lidt sødt. Tak for show me. Shot with an aiming. Ain't knocked. I'm headshot at another crack. You're 4-7. Knocked. Dumb cat, han har armen 130. Yeah, it's good. Big up. Oh, sorry. Ain't knocked. Okay, jeg skal lige på fisk. Det var et hold, der fighter ud syd. Kom nu her, mate. De pickaxe'ed. Oh, fuck, du kloner dig. Hey. Hvad var meningen med det der? Ej, man skal også til det game, jeg er lige pikset. Jeg forstår ikke, hvorfor det er, fordi... Ja, det giver ikke mening. Det er voldsomt. Åh, ja. Altså, det mindste var der folk. Modsætning til et andet, kan man sige. Ja, så. Der var sgu mine folk i et andet.